Teresa. Hola guapa. Dime, Melanie. Uy. Uy, que se cae. ¿Cerveza? ¿Es cerveza? Anda. ¿Qué? Ah, para sonreír. O patata. Lo que estoy grabando. ¿Eh? ¿Y Paula dónde está? ¿Dónde está Paula? ¿En la cocina? ¿Qué, Rufillo? ¿No? Ahora voy. A ver. ¿Dónde estáis? Espera, espera, espera. Ahí, ahí, ahí. Oye. Uy. ¿Qué, guapa? Hola. Ahora se le mandamos a Fafa y Famo, ¿no? Sí. ¿Vale? A ver. Hvor meget man kan se. Få lidt fliser på væggene der. Døre og vinduer. Nu er det meget lys udefra. Ja, sådan ser det ud. Jeg har lige fået lagt gulv her. Så lige fuse. ¿No te va a bañar, Paula? Hej hej. Jeg er i gang herude. Ødelagde jeg min vinkelslipper. Så skal jeg lige låne en og købe en ny. Så kan jeg blive færdig herude. Så vi kan få bumpet køkkenet ind. Anda. Meget lækkert at få lagt kuglen herom, så der, selvom nu ville der have været skygge om på den anden side, men der er så stadigvæk sol på her, så det er godt nok. Kiwi. Vi siger kiwi og cerveza, altså så smiler hun. Jeg tror jeg tager billeder af hende, ved ikke. Estoy grabando, es que estoy grabando, no voy a hacer foto. Te estoy grabando. Ah. Den ser indgang ud der. Køkkenet ligner bare en bombe. Det var støv og murlort over det hele. Køkkenet det står bare bunket op der stadigvæk. Jeg regner med en uge fra 2 uger, så skulle vi gerne sætte køkkenet. Stille det ind. Det bliver meget rart. Nu ser jeg godt på nettet. Så der stod poolen i før, så nu bruger jeg det parkeringsplads. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg får lov at optage på det her. Jeg får Oles lille kamera. Vi kan nå at se urtehaven. Hvad er herude ved? Skal vi lige have vandet lidt her. Ude ved oliventræet der er lidt af hver. Der er det tomater og lidt agurker og nogle peberplanter og squash. Og der har vi lavet en lille mur her. Fyldt med jordbær. Så det er sgu meget godt. Jeg vil prøve at loade op på internet og se om vi kan få lov til det. Så er det skide nemt at I lige kan gå ind og trykke på det. Og så vi se det hele. Så det er jo, må vi se om det kan lade sig gøre. Og misserne. Meow.
Der er nogle fisk. Der er de. Jeg ved godt, at man kan se dem. Der er vandet lidt grumset. Der skulle der være en 20 stykker endnu i hvert fald. Sådan noget lignende. Uy, der er genspejl. Uy, no quiere Teresa, no quiere. Suéltala, es que no quiere ir para allá. No quiere ir para allá, Teresa. Suelta. Teresa, suéltala. Para, porque tiene una toalla en el pelo, mami. Ah, que está ahí arriba, Paola. Uy. Bueno, va a decir adiós a Famo y Fafa. Va a decir adiós a Famo y Fafa. Teresa? Det hører jeg ingen skid. Nå, vi smutter.